Hej og velkommen til Home i Vejgården. Hej og... Vi sidder her alle sammen samlet, fordi vi er klar til at udgive næste kapitel i Home-serien. Den første, der blev lavet, det var Når børn flytter, hvor Lola Jensen gav gode råd til familier, der skulle flytte. Og den næste, som vi lige har fået, det er den her. Giv det bedste videre. Og alle har jo prøvet på en eller anden måde at flytte hjemmefra. Nogle har måske nogle børn, der er lige ved at flytte hjemmefra, eller selv prøvet børn at flytte hjemmefra. Ja, det kan være svært at styre sådan en masse aktive mailer, men det vi gerne vil sige, det er, at vi har to smadret på gode bøger. Den ene det er, når børn flytter, så den kan komme hen gratis hos os. Og den anden det er, at give det bedste videre til dig, der måske har en teenager, der er på vej ud af huset eller lignende. De er gratis. Værsgo.